Jeps, det er det første del af min aflevering. På et stort gymnasium er 35% af eleverne første gear, 35% anden gear og 30% tredje gear. Og så til et frivilligt aftenarrangement på gymnasiet deltog 20 første gear, 30 anden gear og 40 tredje gear. Det vi så får videre her, det er, at populationen af eleverne på gymnasiet, og stikprøven er 90 af de elever. Hvis vi skulle skabe en nulhypotese for denne undersøgelse, så ville det være, at der ikke er forskel på tiltrækningskraft af festerne for første, anden og tredje gearne. Det vil altså sige, at af de 100%, der møder op, der skal 35% af eleverne være første gear, 35 skal være anden gear, 30% skal være tredje gear. Og det har jeg så undersøgt, om det er korrekt, at der er samme tiltrækningskraft på alle årgange. Og så har jeg brugt et signifikansniveau på 5% for at kunne forkaste nulhypotesen, hvis det ikke passer indtil det. Så vi får key anden værdien til at være cirka 10,53 her. Og sandsynligheden er under vores signifikansniveau, da p-værdien her ender på cirka 0,0052, hvilket sige, at der er der er 0,5% chance for, at key-værdien er så høj, hvis man tog, lad os sige et eller andet, hvis man tog rigtig mange undersøgelser, der skulle gøre det samme. Så nu forkaster vi så nulhypotesen, og så siger vi, at der ikke er samme tiltrækningskraft på alle årgange, og det gør vi, fordi at signifikansniveauet er 5%, og p-værdien var under 5%. Men der er dog en mulighed for, at vi laver fejl af type 1, at vi forkaster den, selvom det er rigtigt, og det her det bare lige er et uheldigt eksempel. Jeps, og det er det så en del af det. Her er opgaven. En designer ønsker at undersøge, om der er forskel på mænds og kvinders syn på to forskellige kjoletyper. Derfor viser designeren kjolerne til i alt 56 personer, hvoraf de 32 er mænd. Alle personerne bliver spurgt om, hvilken kjoletype, A eller B, de bedst kan lide. Ud af de 56 personer kan 40 bedst lide type B. Designeren antager, at kønnet ingen betydning har for, hvilken kjole man bedst kan lide. Så skal vi opstille en nulhypotese på baggrund af designerens antagelse. Og der har jeg valgt at kalde den, eller forklare det på denne måde. Nulhypotesen lyder på, at køn ikke har noget med præferencerne at gøre, så procentdelen af mændene, der bedst kunne lide type A, er den samme procentdel af kvinderne, der bedst kunne lide type A. Og så skulle jeg udfylde et skema med den forventede fordeling på baggrund af nulhypotesen. Og det er så det her skema, hvor jeg så siger, D divideret med D3 gange B3. Så siger jeg forholdet mellem, hvor mange mænd der var ud af de her, og så hvor mange der i alt stemte på type A. Altså, multipliceret. Men så kommer der endnu mere viden om det. Og i svarene viste det sig, at 27 af mændene bedst kunne lide type B. Udfyldt et skema for den observerede fordeling. Og da jeg har 27, værdien 27 herovre, så ved jeg, at når det i alt skal give 32, bum, så er der 5 tilbage der. Og så ved jeg også, når det skal give 40 hernede med i alt, der svarer på B, så må det være fordi, at der skal stå 13 her, og så videre. Så det ender med, det er de her 4 værdier, der kommer til at stå. Jeps. Og så skulle jeg bestemme key i anden teststørrelsen og tilhørende p-værdi. Og så skal jeg konkludere i forhold til nulhypotesen. Jeps. Så det jeg har gjort her, det er, at jeg har sagt, at det observerede minus det forventede i anden divideret med det forventede. Og det har jeg så lagt sammen for alle 4 punkter, eller alle 4 muligheder. Og så har jeg udregnet det til, at key anden værdien, det er 6,1327 osv.
Og så er der en smart kommando, der gør, at jeg kan udregne key-an-værdien, som hedder sådan her. Så når jeg har skrevet det ind, som det står her, så har jeg udregnet det til, at p-værdien var 0,01326 osv., når der er tale om en frihedsgrad. Det vil altså sige, at der er en 1% sandsynlighed for, at nulhypotesen passer, hvor at det her det så kunne ske. Så hvis vi så igen følger det sidste eksempel, og siger, at signifikansniveauet igen er 5%, fordi det er bare sådan standard at sige det, så er vi så også nødt til at forkaste den her. Med mulighed for fejl af type 1, altså at vi forkaster noget, som er sandt, altså noget, der altså at det passer med, at det var den ene gang ud af de 100.